internt har en kanal sådan noget. Ja, det har jeg faktisk. Så holder vi sig helvede, så. Jeg ser virkelig ikke ham bag handballen. Ja, han sidder også bag. Fem til på ellers. Er det jer, der kaster ned? Ja, det er mig. Jeg kan ikke kaste så langt. Jeg synes ikke, at vi er så superplæret, ikke? Ja. Jeg ved, at der er hemmet her nok, den flytter først. Han er ingenting. Jeg bliver skudt på. Skal vi ned? Det kan ikke passe, jeg er over på taget, der er en, der kan skudt. Det kan ikke simpelthen ikke være rigtigt. Kom her, så kan jeg redde dig. Shit, du kan skudt på. Men jeg kan ikke se, hvordan de kan skyde mig. Det kan jeg virkelig ikke. Der er fandme en, der har også skudt der. Vi skal ned. Jeg er klar på, at der er nogen dernede, måske. Jeg er gået ned. Jeg er gået ned. Jeg fik ham der. For helvede. Jeg skal til at væk nu. Ja. Jeg er lige battet. Jeg kommer også ned. Der er nogen på vores venstre side, tror jeg. Uff, det skader. Ja, jeg ser. Har I noget healing? Jeg har godt nok først lidt, så. Bandage, ja. Okay, vi skal lige huske ham der, der skød Andreas. Han havde et fucking heftig skov. Der var en del bag. Jeg ved ikke, hvor han var. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvis det var ham der på marken. Det ikke passer, han kunne se mig. Så meget tyder det jo. Jeg har først ikke kendt der. Nej, jeg har bandage. Ja, vi er stadig for player, så vi skal følge os hurtigt. Jeg ser afsted igen. I har et minut. Der er en kærpeng, så. Okay, ikke gå foran mig. Jeg fik et kill. Lad os smut. Nice. Åh, oh, fandme fint. Fuck, jeg var langt væk, mand. Der er sygt mange der også, de kommer nok derovre fra, skal de være opstået. Jeg har en masse smokes. Hvad, du lige at tage ingen våben, eller hvad? Ikke kaste, ikke kaste. Hus for bakken. Tror jeg. Vi er i hvert fald inde på planen, ja. Du skal holde øje fra Vester. Jeg ser en 350 cirka, helt op på toppen af bakken deroppe. Han er om bag elmasten. Du må huske at holde øje fra Vester. Der kommer... Det er der jo... Det begynder at lukke af. Ja, det begynder at lukke af derovre, så kigge. Oh, der kommer nogen! Der kommer nogen fra Vest. Kom, kom. Vest. Om bag muren derovre. 20 meter. Indtil, har vi det? Jeg er over bag de der garage. Men de bliver lukket ud derovre, så de synes jeg, kom. Se ham. Løber højre, han løber højre. Væggen er det røde hus. 2 meter fra os. Inde i death zone nu. Ja. Jeg holder med. Fik en. Fik den anden. To nede. Kom lige op ad huset, op ad huset. Kast granat, hvis du kan. Kast granat, hvis du kan. Hvorhen? Hvad for et hus? Det er et lille shit hus. Der, vi kigger herinde. Røde lortet fra hus. Okay. Jeg er knocked out. Jeg kommer. Jeg har 1 minut til... Han kigger hen på dig, han kigger hen på dig. Nej. Du skal wrap around nu, ikke? Sådan der. Fik ham. Nice. Jeg har, har du medkit, du? Nej, jeg har kun bandage, jeg har 5. Jeg har 5 skidt.
Vi skal lægge den ind. Kom, følg mig. Jamen, her, her. Der er første på jorden. Første på jorden. Første på jorden. I har fin tid, I har. Rigelig tid. Bare første op. Bare lige første aid op, så. Har du bandage målet? Jeg har to. Jeg har en 9 nemlig, så. Du kan bruge en flere. Ja, jeg har lagt den lige her bag dig. Okay, nu skal I nok til afsted. 6 i live, ikke? Kun 3 tilbage. Det må være dem, der kom derovre fra, så. Det kan vi se et skud. Sidder op, gul hus. Ja, gul hus. Nordøst. Det er der lille lorthus oppe på toppen. Ja. Hvor hen omkring I er skuden for zonen, drenge. Ja, I know. Altså, jeg har en masse smokes, hvis der er. Ja, jeg nok kaste dem nu. De har lige smukket op. Kan vi ind for zonen her? Hold det! Højeste, højeste! Højeste, højeste! Højeste, højeste! Højeste, højeste! Nice. Få der flere, var det ikke? En tæt op! Han er ude på zonen. Pas flere smukke, så skal han. Stop! Han døde. Nice. Jeg ligger nede herovre. Okay, der er én tilbage over hjerten. Han er oppe i det lille hus også. Jeg er nede. Så det er jeg to mod én. Jeg er inde i zonen. Der er kun én tilbage, altså. Han er oppe i det gule hus, hvis det er du. Har I granater? Ja, prøv lige at høre ham. Kan du komme ind derfra, der, Molle? Bare fyld det der, det er væk. Kan du komme ind der? Jeg er død nu. Nej, Molle! Nej! Oh, god. Hvad skete der? Nummer 2. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg burde have ham der. Ej, oh my god, du var så tæt på. Der burde jeg have haft den der. Shit, det var sygt Twitch, han lavede. Ja, jeg lavede et Twitch til mig selv. Der var en skyde efter mig der til sidst, hvis I så det. Det var rimelig vildt. Jeg kan ikke se min gun fra. Nej, hold øje med Molle. Okay, very close. Damn. Ha ha ha!